Jeg vil prøve at vise jer et eksempel på, hvordan nogle gange at taleudviklinger ikke altid opfører sig lige så pænt, som vi har set fra de eksempler, vi har set på med sinustex, som kan gives ved en taleudvikling ved x minus x i tredje, det er 3 fakultet plus x i femte, delt med 5 fakultet, minus x i syvende, delt med 7 fakultet. Og det kan man så ellers bare fortsætte med. Og jo flere led man tager med, jo større et område passer sinus til x og den her taleudvikling med hinanden. Tilsvarende vil man se noget for eksponentialfunktionen, som har en lidt lignende struktur. Der er bare lidt flere led med, altså både lige og ulige potenser x er med her. Men ellers så kan man også få eksponentialfunktionen til at dække lige så mange steder, man har lyst til. Så langt så godt. Og bare lige for at nævne cosinus, den har også den her egenskab, at man kan få approximeret funktionen vilkårligt godt ved bare at tage nok led med. Og det er altså ikke bare at approximere omkring det punkt, man laver udviklingen om, altså i det her tilfælde x0 lige med 0. Men det er over alle inputværdierne. Så længe man har nok led med, så skal den nok konvergere. Altså blive til et pænt udtryk. Men hvis vi prøver at se på en funktion her, der hedder f af x, der er givet ved 1 delt med, så har vi x i anden plus 4. Så lad os prøve at se på, hvordan det egentlig kommer til at opføre sig. Og hvis vi skal skrive taleudviklingen af den op, så skal vi have fundet den afledte af funktionen. Så lad os lige først skrive den på en anden måde, der måske er lettere at håndtere, nemlig at vi har den som x i anden plus 4 opløftet i minus 1. Så skal jeg så tage den første afledte, så det tager den ned foran, eller minus 1 ned foran, x i anden plus 4, så i stedet for minus 1, så har vi nu minus 2. Og så skal vi så have ganget med den afledte af den her indeni, så det bliver så 2x. Og sådan kan vi fortsætte med den dobbelte afledte. Altså, når jeg så skal differentiere den her, så har vi til dels x, vi differentierer. Så det giver noget i stil med minus 2, x i anden plus 4, og plus til minus anden. Så vi differentierer x'et herude, og så mangler vi at differentiere den her del. Så det bliver så noget i stil med minus 2x, så har vi et minus 2 ned foran, det skifter fortegnet her, så ganger vi igen med 2. Og så har vi potensen her, x i anden plus 4. Så i stedet for at det er op i minus anden, så bliver det nu til minus i tredje. Og sådan kan vi egentlig fortsætte. Og det gør også, at vi kan bestemme funktionsværdien til 0. Til at være, vi sætter 0 ind på x's plads, så har vi 0 plus 4, og så i minus første, så det bliver en fjerdedel. Vi har den første afledte her. Der kan vi se, at vi ganger med x på et eller andet tidspunkt, så alt i alt så bliver det her 0. Og vi har den dobbelte afledte, også 0. Og hvis vi sætter x lige 0 ind i det her udtryk, så er det sidste, der ganger vi x på, så det her udtryk falder ud. Og på det led her, der har vi minus 2 delt med, og så har vi x i anden, det går ud, fordi det bliver til 0, og så 4, så i minus anden, altså et, hvad bliver det så til 16 hernede, eller minus 1, 8. del. Der er lige et eller andet, der er gået galt der, tror jeg. Nu skal jeg lige se, om jeg kan gennemskue, hvad der er gået galt her. Det ser fornuftigt ud. Nå, jeg kan ikke lige lure, hvad der er gået galt, men jeg mener, den her størrelse. Åh, nej, det er faktisk rigtigt nok. Men når jeg så tager ledet med, der kommer med i taleudviklingen, så lad os lige prøve at se på det. Altså, vores taleudvikling bliver så px lige med en fjerdedel
så er plus 0x, og så er den her minus, og så ikke en 8. del, men det er en 8. del delt med 2, altså en 16. del her, gange med x i anden. Og havde vi kørt den her videre, så var det noget med x i fjerde delt med 64 minus x i sjette over 256 plus x i 8. over 1024. Og lad os bare lige tage et led mere med x i, skal lige skrive 10. x i 10. delt med 4000 og 8, eller 96. Så langt så godt. Og der er selvfølgelig flere led med her. Men hvis vi lægger mærke til, hvad der sker hver eneste gang, vi tager et skridt op i nævneren, så bliver fra 4 til 16 og fra 16 til 64, så ganger vi med 4. Og det mønster holder hele vejen hen, og det vil faktisk blive ved med det. Så langt så godt. Tilsvarende, hvad der sker i nævneren, der ganger vi med x i anden. Så der bliver vi gange x i anden på. Der bliver gange x i anden på, og der bliver også gange x i anden på. Så for hver eneste gang, vi går hen til næste led, jamen, så har vi en sådan størrelse her, der hedder x i anden delt med 4. Og hvis x, størrelsen af x er mindre end 2, så betyder det, at hver eneste gang, vi tager et led mere på, så bliver den her brøk lidt mindre. Det vil sige, at ledene bliver mindre og mindre, jo længere vi kommer ud. Hvis derimod, at størrelsen af x er større end 2, så vokser ledende størrelse, når vi kommer ud af, og det giver os noget ballade. Men lad os lige prøve at se på det i MATLAB, hvordan det egentlig kommer til at opføre sig. Jeg skal lige have MATLAB frem her. Den var her. Og så skal jeg have lukket vindue. Fint. Så har jeg lavet noget kode her, der erklærer, at x er en symbolsk variabel. Så laver jeg en liste med x-værdier, jeg skal bruge, når jeg skal plotte funktionen. Så laver jeg en figur, rytter den, og så definerer den funktion, jeg gerne vil se på. Og det er præcis den samme, vi har introduceret her i videoen. Med 1 delt med x i anden plus 4. Og så plotter jeg funktionen. Og fordi x er en symbolsk variabel, så skal jeg bruge den her subs-funktion til at erstatte x med en liste af x-værdier i funktionsudtrykket, der lå hernede i FNC. Og så kan jeg så sætte akserne på. Så hvis jeg bare kører det her, nu markerer jeg koden og trykker på F9, fordi så er det kun de her linjers kode, der bliver kørt. Så får jeg følgende plot frem. Sætter vi lige her over hjørnet, så vi kan holde øje med, hvad der sker. Så det er vores funktion, og det er den, vi gerne skal approximere. Og så kan jeg prøve at tegne et førsteordens, eller 0-ordens tæller, approximation på, eller tælleudvikling på, udviklet omkring det her punkt. Og det, der så bliver spændende at se, jamen, hvad sker der, når vi tager flere og flere led med? Og nu tager jeg lige et anden orden, så tegner jeg ind, og vi kan se, at det passer meget bedre omkring det startpunkt heroppe, fordi nu er krumningen på plads. Altså i stedet for bare at have en konstant værdi, fordi funktionen var flad til at starte med, så har jeg faktisk noget, der følger krumningen ganske pænt. Så det var fordelen ved at tage den et ekstra led med. Og vi kan så prøve at gøre det samme her med endnu et led. Og vi kan se, at det får i hvert fald den til at passe bedre i det første stykke. Prøv lige at zoome ind endnu en gang. Vi kan se, at den følger funktionen lidt tættere end parablen gjorde, altså den her gule kurve. Så det er for sig godt. Men vi kan også se, at der begynder at ske et eller andet, altså den er ved at hoppe fra her. Så lad os se, om vi kan gøre det bedre ved at smide nogle højere ordens led på. Jeg tager den bare en af gangen. Og jo, det bliver da lidt bedre, når jeg tager op til et 6. ordens med, og måske lidt bedre igen her med et 8. ordens. I hvert fald det første stykke. Men når jeg går langt væk, så bliver det faktisk bare værre og værre. Og det vil det faktisk blive ved med at gøre. Så nu justerer jeg lige det her interval til at være fra minus 3 til 3.
så bliver det tydeligt at se, hvad sker der egentlig. Sådan her. Så vi kan se, at det første stykke, jamen det får vi til at passe rigtig godt. Og så når vi ud til et eller andet sted her, lige omkring minus 2, hvor at nu bliver funktionen altså helt hysterisk, så altså den vil ikke med til det her længere. Så det passer ikke. Så lad os lige prøve at kaste det ind med 100. Det tager sikkert lidt tid, inden den er på plads. Den har vi faktisk til at ligge her. Så vi kommer stort set helt ud til 2. Også hvor approximationen passer meget godt, i hvert fald ind til minus 1,9. Og så går det galt her omkring. Og det passer lige præcis med at være der, hvor det går galt. Hvor vi når op på x-værdierne. At de når op og får en værdi lige på omkring 2 eller større. Fordi så konvergerer rækken ikke længere, så gør den det, vi kalder divergerer. Og når den divergerer, så ender vi ikke ud med et resultat, vi kan bruge til noget. Og det er selvfølgelig ærgerligt, men det er nu sådan en gang, det er. Så Taylor-funktioner kan bruges i mange situationer til at approximere noget, og nogle enkelte gange så går det galt. Og det vigtigste, jeg egentlig ved nu, det er, at det kan gå galt, så man skal ikke stole blindt på den, men de kan bruges i rigtig mange situationer. Og specielt, hvis man nøjes med at se på de her funktioner, vi har med sinus, cosinus og eksponentialfunktionen, så virker de rigtig pænt. Og bare man tager nok led med, så skal det nok fungere.